Hvad så, gutter og gutter? Nu er jeg tilbage med Minecraft. Altså, jeg prøvede lige før på at optage episode 2, men den blev ikke så god. Derfor starter jeg forfra den optagelse. Der har jeg lavet lidt, og jeg har også lavet lidt, hvor jeg ikke optog det. Og det vil jeg gerne have lov til. Nå. Men jeg har lige noget, jeg vil sige til en bestemt person, der også optager, som ikke kender mig. Som i Minecraft hedder Wolfman, ikke? Jeg vil rigtig gerne have, at du bliver optager videre på din gamle Let's Play video, hvor du har lavet den der hedder Farvelhus, hvor i episode 51, 52, 53, 54, 55, altså 50, 51, 52 og 53 var i din gamle base. At du laver nogle flere videoer om det gennem med nogle andre mods, ikke? Fordi det var sådan nogle gode, og jeg er en kæmpe stor fan af dig. Så gør det for min skyld og YouTubes skyld, ikke? Og jeg havde også et andet spørgsmål til dig, Wolfman, hvis du ser den her video. Og Wolfman, på et tidspunkt, så vil jeg rigtig gerne have, at du også en dag begynder på at lave nogle nye Let's Play video med den lille søster Karoline. De var bare vildt gode, synes jeg. Nå, men vi skal lige have træne ned. Og ja, vi fandt også, mens vi optog, som I ikke så desværre, lidt sukkerrør, og så har vi fået nogle seeds. Så skal vi bare have noget kakao. Så kan vi leve af småkager. Jeg ved godt, de ikke mætter så meget, men det er der noget. For kakaobønner vokser rigtig hurtigt. Som I nu selv ved. Hvor er der? Nå. Lad os komme videre. Der er nogle stykker. Godt, så se her. Undskyld, hvis I hører nogle bøvser ind imellem i video. Jeg er sådan en gammel vaser. Når jeg hækker, så er det bøvser, der kommer ud. Og undskyld, YouTube. Og det kan godt være i episode 3, at der er lidt meget larm iblandt. For der er vi hos min mor og morfar. Fordi i dag er der familieaften. Og det er jo fredag, jeg optager. Men det kommer vist først ud om 2 uger. Det er YouTube, der svært ved at generere den. Det var der også med episode 1. Det var i går, jeg lavede den og lagde den ind, men YouTube har ikke genereret. Det er fordi, der er så mange videoer. Og Wolfman, jeg håber bare på, at du stadigvæk optager. Start det for min og YouTubes skyld. Vil jeg optage igen, hvis du gør det? Nå. Lad os komme op. Ikke miste træet, ikke miste træet. Jeg tror, at YouTube skal så sige, ikke kisse miste træet. Right? Og så må jeg kisse miste med træ. Nå. Og jeg lovede jer i morgen. Kom med det lørdag på lørdag, jeg viser jer nogle af mine andre ben. Nå. Og det kan godt være, på et tidspunkt, jeg får Emerald Creatures. Det er jo sådan rigtig godt mod. Og hvis I har noget mod, jeg gerne vil downloade, I gerne vil have, jeg downloader, eller jeg skal downloade, så bare sig det. Nå, vi laver vores hus nu. Som I kan se, har vi fået ordnet nogle ting, og vi har fundet noget andet, og vi kan næsten lave en egen rustning. Og det er det, vi sparer sammen til nu. Og vi går ud. Vi begynder her, fordi så kan vi gå. Hvor skal vi bygge vores kæmpe store hus? For der er et kæmpe store område her. Og vores træfarm, det bliver tungletræ, vi lever af bruger. Og hvis der var et hus ude for vandet, det kan godt være, vi gør.
så vil jeg lave en stil ud af dem her åkander. Men imens sætter jeg den lige. Hvad er der kommet nyt dyr? Og forresten, er det nogen med jer egentlig, der før har fundet en creeper spawner? Og kender I koden til sådan, så man kommer op i sådan en landsby? Med sådan nogle mænd, der er bare pissegrimme. Fordi, så vil jeg gerne have den. Så er der store gange der. Så er der sådan nogle lyset clash, nogle gange, så man kan se ned under undergrunden. Man ser ud som lige her, prøv at se. Er der jo ligesom lave rundt i banen. Wow. Nå, lad os så se. Det her sted kan jeg godt lide at tjekke. Godt, så er vi tilbage, og jeg gjorde det kun for at fjerne det. Vi har ikke lavet noget. Crap. Hvad skal vi nu gøre med vores Iron Man? Often laver der. Det skal nok lige op til. Vi har mange kakaoer. Sådan det. Jeg udrydder lige ham her. Så vi får plads. Så. Og det kan godt være, fordi hvis jeg får downloadet sådan en Star Wars mod, så jeg kan lave lysværd jo. Har jeg vist jer episode 1 med, hvor man gør. Så har jeg skiftet skinside om til Darth Maul, eller ikke? Og jeg så vil finde sådan en kappemod, som I sikkert kender. Og få en sort kappe. Og så en ny opdatering, så håber jeg, at jeg kan finde en sort farve nemt. For så skal jeg nemlig lave min ladehus sort og tage den på. Så jeg er en sej Darth Maul. Ikke? Nå, men videre til arbejdet. Og skal være et kæmpe stort hus. Og jeg er ikke så vild med at bygge trapper. Jeg bygger altid stiger. Men jeg vil gerne prøve noget nyt. Og der skal vi ikke have. Så du sætter vi lige her. Hop, hop, sådan der. Ej, seriøst, vi gør lige sådan her. Det gider ikke at sætte så. Og jeg håber ikke snyd. Hvis jeg kunne klippe noget fra videoen, så ville jeg have klippet det derfra. For det var rigtig snyd, synes jeg. Så ser vi. Vi bygger ud til vandet, hvis der. Gå væk, dumme får. Bare foran og gav kød. Det var faktisk været rigtig sejt. Og jeg ved ikke, om jeg skal downloade MO Creatures. Men jeg synes det er en god idé at downloade MO Creatures. Det er så sejt, der er delfiner og alle mulige vildt seje dyr. Ikke? YouTube. Og som jeg sagde før, jeg har ikke lavet noget schema, det skal lave på et tidspunkt, hvor jeg planlægger, hvad jeg skal lave og sige og sådan. Eller bare, hvad jeg skal lave. Og sådan. Og så ser vi.
Så fjerner vi lidt. Der er sådan et flot hus med former. Jeg vil ønske, at jeg kunne kende formen på min farmor og farfars hus, for så vil jeg nemlig lave det. I den form. Og det vil faktisk YouTube være virkelig sejt i Minecraft, hvis man kunne farve mursten. Og hvis du ser den her video, så en af de nye opdateringer, der en dag vil komme, så vil jeg rigtig gerne have, at man kan farve en masse forskellige ting. Der dræber vi bare. Det er faktisk også ret irriterende, at man kun får en uld for nakket for. Nu. Det kan jeg også gerne have du gør noget ved. Men indtil der fortsætter vi med spillet. Dumme for. Der er brug for heldig. Nej. Så bygger vi. Og det kan godt være lige pludselig, så stopper videoen, mens jeg er i gang med at bygge. Og det er fordi programmet kan kun optage et kvarter. Ikke? Så det må jeg leve med. Et kvarters lange videoer. Jeg er virkelig ked af, at jeg kun kan op til et helt kvarter kun. Jeg vil meget gerne ønske, at jeg kunne meget mere end et kvarter. Fordi det er så svært at lave videoer nogle gange. Nogle gange så fejler man, og så skal man starte forfra. Det kan godt være skide irriterende. Synes jeg. Og håber I er enige med mig. Så ser vi det. Ja, godt, vi skal videre. Det bliver et rigtig stort hus. Det er lang tid siden, jeg har lavet et meget stort hus. Så det her hus, det bliver jeg glad for. Og det vil godt, hvis man bare ikke skulle have den til survival for at blive hurtigt sulten. Det skal også komme i en opdatering, at man ikke behøver at have den til survival for at blive sulten. Og bruge sin mad på en anden måde, end at bare spilde den. Det kunne være rigtig, rigtig rart, Nos. Undskyld, jeg hele tiden kommer til at sige Nos. For du er ikke et Nos, du er en sej fyr. Fordi du har lavet mig det sejeste spil, jeg kender. Derfor er du min favorit spilmager, eller hvad nu hedder person, der har lavet spil. Nu tror jeg, vi skal have nogle vinduer. Og som sagt, vi bor lige ved sådan en jungle. Derfor behøves vi ikke derfor får vi ikke sådan en stor jungletræsmangel. Den er ikke for lang. Og en dag så har jeg Emo Creatures.